Hej, jeg hedder Martin Melby, og jeg står bag HV-Hummer.dk, som er en udspringer af butikken HV Hjørnet, som ligger i Kongens Lyngby, og vi sælger isenkram og boligudstyr. Webshoppen er som sagt en udspringer af butikken, som har ligget i Kongens Lyngby i 30 år, så vi har mere end 30-40 års erfaring. Webshoppen blev startet for lidt over et år siden. Samlet set er vi lidt over 20 mennesker og sørger for, at I kan få den bedste service, som vi overhovedet kan tilbyde. Det er det, vi bestræber os rigtig meget på. Vi har lidt over 15-20.000 varenumre og har en bred viden inden for mange af vores produkter og har rigtig dygtigt personale til som kan tage hånd om jer, når I har brug for det. Vi arbejder hver dag på at finde de bedste varer til jer og udvider hele tiden vores sortiment for netop at få et dybere og bredere sortiment inden for de forskellige varekategorier. Hvis der opstår nogle problemer, så er vi altid klar til at hjælpe både på live-chatten og på telefonen. Så tidligt om morgenen er vi klar på at besvare dine spørgsmål. Vi bestræber os på at levere dine varer inden for den korteste tid som overhovedet muligt. Vi har i realiteten dag-til-dag levering, hvis du når at bestille inden klokken 3. Så kig forbi HV-Hummer.dk. I kan finde os på Facebook, Instagram og Pinterest og mange af de sociale medier. Eller kom ned i butikken på Lyngby Hovedgade 68. Butikken hedder HV Hjørnet. Så står vi klar til at hjælpe dig, så du kan få den rigtige vare til den rigtige pris. Vi ses!